Odense. Jeg ved godt, at du gerne var på 10 minutter, så vi kan fyre en masse reklamer på lortet, men tror du ikke lige, det her det er lige smart nok, eller hvad? Vi skal tjene nogle penge, mand. Jeg skal have mig en ny skorsten. Hvad sker der? Chat. For helvede, mand. Sker der, Ahmed? Du kan lige smide et follow der. Fedt, mand. Min første follow, så kører der satanamen. Men hvad skal vi så? Man skal vel spille et eller andet, når man streamer. Kan jeg lige sætte noget op her? Ja, okay. Så lækkert. Og forsigtigt. Klamydia. I don't give a fuck. Ja. Yeah. Hvad sker der, mand? Jeg magter ikke det pisse her. Okay, men lad os reagere på et eller andet i stedet for. Smid nogle links. Kæft, jeg er oppe og bakke med en seer, det pis her, mand. Hvad skriver du? Reagerer på Tobias Møllers Q&A? Det ved jeg ikke, er Q&A ikke lidt kedeligt der? Men selvfølgelig er ham Tobias virker som en hyggelig fætter, så vi kan da godt lige se i den. Okay, der er et spørgsmål her. Skal jeg være helt ærlig? Det er fandme noget lort. Virkelig, virkelig dårligt, altså. Jeg synes, han gør det hele på en fuldkommen forkert måde. Næste spørgsmål. Gider ikke mere, mand.